Danmark har været i mange krige. Jeres karriere som krigsførende nation startede lidt i vikingetiden. Vikinger synes jeg var seje kriger. De var super fede kriger. Dem kunne jeg godt lide. De var tapre kriger, fordi de troede på, at hvis de døde i kamp, så kom de i Valhalla og fik 72 liter øl. Vi har mere til fælles, end I regnede med allerede dengang. Og jeg kan godt lide vikingerne. De var en god kombination at gå på mod og uvidenhed. Det synes jeg, det var super cool. Og man har sådan et billede af vikingerne som et primitivt folk, hvilket de også var lidt. Altså, I drak og horede ret meget dengang. Det er der, jeres alkoholskultur kommer fra. Jeg synes, I faldet lidt af på den, vil jeg så sige. I vikingtiden, der var en druktur 14 dage. Man drak bogstaveligt talt fra morgen til aften. Det var ikke ualmindeligt, at folk døde under en druktur. Det synes jeg er sejt. Prøv at forestille jer at møde jeres venner efter 3 dage. Ikke? Man spørger, hvor er Flemming? Flemming døde i går. Hun tænker, ah, pis, mand. Min fest, jeg skulle være med til det der, dreng, mand. Godt at ringe lidt eller andet. Kraftemands polterappen, mand. Vil I sige, Bettina er single nu, eller hvad? Jeg ved ikke, hvordan reklamerne var dengang. Et par Carlsberg kommer på bordet, og pludselig er lille Peter forældreløs.